Velkommen til den her torsdags andagt, online andagt her fra Indre Missionshus. Vi bevæger os jo sådan lidt rundt i lokalerne her på Indre Missionshus, og den her torsdag, der er vi kommet ned i bunden af den vinkel, som Indre Missionshus udgør. Vi har her til venstre for mig, der har vi et af vores mødelokaler, hvor vi samles i nogle af de møder, vi holder, når vi i hvert fald må holde møder her på Indre Missionshus. Og her bag ved mig, der holder forlagsgruppen Lose til. Det vil sige, det er redaktionen, der sidder herinde. Det er her, hvor de sidder og tilrettelægger og planlægger de kommende udgivelser fra forlagsgruppen Lose. Vi kigger ind lidt senere for lige at høre, hvad der er sådan særligt er aktuelt nu. Ellers så skal vi jo i aften høre en andagt, og den kommer den her gang fra Aarhus. Det er Berit Skødt, som holder en andagt for os. Hun er konsulent i DFS i søndagsskolearbejdet, og hun har altså sendt en lille andagt til os. Aftenens sang kommer fra Lunderskov, hvor vi har været i Skanderup Kirke. Der er det Maj-Britt og Morten Torvik Pedersen, som har optaget en sang sammen med deres gode venner Maria og Poul Oslo Rasmussen. Men først skal vi altså høre, hvad Berit hun gerne vil dele med os. Velkommen hjem i min stue, hvor jeg vil sige noget omkring det der med, at det er vigtigt, at vi spørger efter hjælpen. Vi skal starte med at møde Philip, som Gud kalder til en helt særlig opgave. Han skal gå hen på en øde vej. Vi kan læse beretningen i Apostlenes Gerninger, kapitel 8, vers 26. Der hører vi, at Philip han går hen på den her øde vej, og der ser han en vogn. Og inde i vognen sidder der en etiopisk hofmand. Og han sidder og læser op fra profeten Esajas, og Philip bliver bedt om at gå hen til vognen og lytte, og det gør han. Og her hører han, at alt det, der bliver læst op, og han spørger hofmanden, forstår du det, du læser? Og han siger, hvordan skulle jeg da kunne det? Der er ikke nogen, der har vejledet mig, men jeg beder dig, hjælp mig med at forstå det her. Og Philip kommer op og fortæller om Jesus, den opstandende. Og hofmanden spørger, hvad skal der til for, at jeg kan komme til at tro på det? Og han bliver døbt og kommer til tro. Det er helt fantastisk, hvad der kan ske, når man spørger om hjælp. Prøv at tænk på, at dengang han spurgte om hjælp, der var hjælpen der allerede. Philip var der allerede. Lige så hurtigt, som spørgsmålene var, så fik han hjælpen fra Gud. Gud havde sendt hjælpen. For ikke så lang tid siden, så blev jeg ringet op af en mor, som spurgte mig, Berit, hvordan beder man med sine børn? Jeg er vokset op i et hjem, hvor jeg ikke har lært det der med at bede. Hvordan beder man helt naturligt med sine børn? Og det fik vi en snak omkring, det med at bede med sine børn. Når man tør at spørge om hjælp, så kan man faktisk godt få noget vejledning og få noget råd. Nogle gange kan det måske være svært at forstå vejledning, eller måske forstå rådet og helt, hvad skal jeg lige bruge det til? Men når man tør at spørge, så får man faktisk hjælp. Muligheden for det i hvert fald. I Matthæus evangelie kapitel 11, vers 28, der har vi et skriftsted, som lyder sådan her. Det er Jesus, der siger det til os. Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Kom til mig, siger Jesus. Jesus minder os om, at vi må komme til ham med alt det, som er svært for os. Med alle de ting, som vi ikke forstår. Den etiopiske hofmand forstod ikke alt det, han læste, og han fik hjælp til det. Det kan være, der er nogle andre ting, som du har udfordringer med, som du synes er svære at forstå. Og Jesus han minder os om, at vi skal komme til ham og spørge om hjælp. Han vil gerne vejlede os. Og nogle gange kommer vejledningen i form af vores ægtefælle, eller i form af vores børn, eller i form af vores kollega, eller en telefonopringning. Der er så mange måder på, hvordan Gud han prøver at vejlede os og hjælpe os på. Og når vi spørger, så må vi også tro på, at Gud ønsker at hjælpe os. Og vi må gerne spørge igen, og igen, og igen, og igen.
Nogle gange tænker jeg lidt på det. Det er lidt som om, når jeg skal nogle gange snakke med mine børn om deres skolelektier. Så prøver jeg at hjælpe dem, og så er det ligesom om, de ikke rigtig forstår svaret. Eller forstår ikke rigtigt, hvordan de skal løse opgaven. Og så går der en periode, og lige pludselig, så har de simpelthen forstået. Så er der nogle ting, der er gået op for dem. Og sådan tror jeg også nogle gange, det er med vores liv med Gud. Vi forstår ikke det hele på én gang. Vi forstår ikke altid Guds svar. Men vi ser det i stykkevis. Og nogle gange, så får vi lov til at dykke ned og se det hele ovenfra, når der er gået noget tid. Det er meget forskelligt, hvordan Gud han hjælper os og vejleder os. Men det er vigtigt, at vi kommer til ham. Vi vil bede sammen. Kære Gud, tak, at vi må få lov til at komme til dig med alle de ting, som er svære i vores liv. Tak fordi, at ligesom dengang møderne kom med deres børn, og disciplerne troede af dem, så lagde du alligevel hænderne på børnene og velsignede dem. Tak, at vi også må tro på, at når vi kommer frimodigt som et lille barn hen til dig, så lægger du også hænderne på os, lytter til os og vejleder os på den måde, som du synes er bedst. Amen. Tak til Berit Skøt. Nu er sjælesorgslinjen åben, og det er den på 82 271 333. Og i aften der sidder Thomas Højer ved telefonen, og ring til ham, hvis du gerne vil stille spørgsmål, hvis du har noget, du gerne vil snakke om, eller noget, du gerne vil, han skal bede for. Altså sjælesorgslinjen på 82 271 333. Om lidt skal vi synge sammen, og mens vi synger sammen, så vil vi i aften samle ind til DFS, altså til søndagsskolearbejdet. Og der kan du benytte MobilePay-nummeret til DFS. Det er 88 6 77, altså 88 6 77. Eller du kan gå ind på gave.indremission.dk, hvor du kan se de forskellige muligheder for at støtte indremissionsarbejde, også søndagsskolearbejdet. Nu skal vi synge sammen. Velkommen til Skanderup Kirke. Vi har glædet os til at skulle synge sammen med jer i aften. Og i aften skal vi synge Benjamin Havgaards sang Åbn mine øjne.
Ja, nu er vi trukket op i den anden ende af Indre Missions hus, og jeg står lige herude foran Sten Møller Laursens kontor. Sten, han er landsleder for søndagsskolearbejde for DFS. Og Sten, han har besøg i dag. Der sidder simpelthen ikke mindre end tre mennesker herinde. Besøg af Niels og Gitte. Og I er simpelthen i gang med at lave en podcast. Optage det næste afsnit her. Podcast utroligt. Gitte, hvad skal I snakke om i dag? I dag skal vi snakke om ordet trosoplæring. Vi er simpelthen blevet klar over, at der er nogle forældre, som tænker, at det her ord det er rigtig svært. Trosoplæring. Skal vi give vores børn en teologisk uddannelse? Hvad er det, vi skal give vores børn? Hvad er det, I mener, når I siger trosoplæring? Er vi overhovedet kvalificeret til det som forældre og tage den opgave op? Så det vil vi prøve at snakke om i dag og prøve at vise, at det vi mener, det er jo at snakke hverdagsliv med vores børn. Lige præcis. Altså, vi er måske også selv blevet opmærksom på, at vi måske også internt kunne have forskellige opfattelser af, hvad er trosoplæring, og hvad betyder trosoplæring. Så det vil vi prøve at få snakket godt igennem i en samtale i dag. Og det behøver ikke at være, som du siger, teologisk højt niveau. Det er jo levet hverdagsliv, som vi vil have fokus på som trosoplæring, kan man sige. Fedt. Niels, hvordan kan man komme til at høre det her? Jamen altså, hvis man nu tager sin smartphone eller andet medie frem, og så tager sin foretrukne podcast-afspiller, så kan man jo søge på Utroligt, og på den måde finde os frem. Det er også muligt at gå ind på Facebook-siden Utroligt, med et punktum dog. Ja. Og der kan man finde, den Facebook-side, der hører til podcasten og til det arbejde her, også finde nogle artikler, som linker op til de tanker, vi har. Det vil også være vigtigt at få nogle kommentarer. Så hvis der nu er flere end os tre, der går op i trosoplæring, det kunne jeg godt forestille mig, send os nogle kommentarer og jeres egne overvejelser på det her. Det handler jo i bund og grund om at give det bedste videre til den næste generation. Det tror jeg, vi alle sammen gerne vil. De største til det mindste. Det er godt. Det er godt. Tak. Det er vi spændt på at følge med i. Og det her, det er nummer 4 eller 5 afsnit. Det bliver nummer 6 eller 7. Ja. Okay. Så I er godt i gang. God arbejdsløst. Nu skal jeg overlade det videre arbejde til jer her. Og vi trænger ud her. Vi skal nemlig lige ned forbi Jens Mellum Madsen, som har sit kontor lige her ned ad gangen. Torsdag aften, vi er sammen igen. Jeg har fundet DFS-kruset frem. Det er godt at kunne være sammen også med vores ind i vores gode børnearbejde der. Til alle jer, der har impuls, det håber jeg selvfølgelig, I alle sammen har, så I lige modtager årsmødeprogrammet sammen med det. Og det er jo et program, der kan findes både på papir forskellige steder, men også på hjemmeside. Vi ses primært online den her gang. I et vist omfang kan det nok lade sig gøre at mødes også fysisk. Det må vi se, hvor meget der måske kan være åbent ekstra for til den tid. Lige nu er det jo sådan, at vi ikke er med i de undtagelser, der er for det lille forsamlingsforbud. Det vil sige, at vi er underlagt det almindelige lille forsamlingsforbud, når vi skal mødes i vores missionshus eller de lokaler, vi i øvrigt mødes i. Det kan læse mere om ind på vores hjemmeside. Helt grundlæggende, så er det delt op på den måde i forhold til den sektor, som vi er i, at der er gudstjenester, der er kirkelige handlinger, og der er menighedsaktivitet. Gudstjenester, ja, det er det, vi kender hen fra søndag formiddag. De kirkelige handlinger, det kan være barnedåb, vielser, begravelser osv., de er undtaget fra samfundsforbuddet. Menighedsaktivitet er ikke undtaget fra samfundsforbuddet. Ikke når det er for voksne i hvert fald. I den sammenhæng er vi altså. Der hvor vi tidligere har haft en undtagelse, når det var forkyndende karakter, så ser vi om noget måske på sigt kunne løse sig i den sammenhæng, men lige nu er vi altså ikke undtaget det lille forsamlingsforbud. Der er også nogle kvadratmeterkrav i forhold til, når man så skal mødes inden for det. En del af fællesskaberne vil kunne mødes den kommende tid, når der kan mødes 25, og når der kan mødes 50, og når der kan mødes 100. Gør brug af de gode muligheder, der er. Gør det inden for den ramme, som lovgivningen stiller til rådighed, og gør det trygt og godt med hinanden. Vis et stort hensyn. Og så vil jeg bare ønske alle sammen en fortsat rigtig glædelig og velsignet aften. Tak til Jens. Og nu er vi så her tilbage i det sydøstlige hjørne af Indre Missions Hus, hvor vi har redaktionen for forlagsgruppen. Og her til venstre for mig, der har vi den gamle Ruluses Chateau, hvor den nyeste bogpulje, den er lignet op. Og her rundt om hjørnet, der står Holger Skovenborg, som leder Slagets Gang her på redaktionen.
Og Holger, jeg ved, du har en bog, som du sådan synes, vi sådan særligt skal være opmærksom på nu her. Ja, vi har jo rigtig mange gode bøger her i den her sidste bogpulje, synes vi. Men jeg vil gerne fremhæve den her bog her af Carsten Hjort Petersen, det hedder Det med Gud. Fordi nu står vi også lige over for en masse konfirmationer, og det er en helt ny bog, der er kommet lige her før påske, og som henvender sig til 13-15-årige med et helt enkelt fortælling om Gud, hvad det betyder at tro på Gud, hvorfor han er vigtig for dig. Og den er rigtig spændende sat op af en rigtig dygtig grafiker. Så den venter vi os meget af. Den kan man købe for 99,95. Og hvis man køber 10, fordi man nu kender mange, der skal konfirmeres, så kan man få 10% rabat. Det lyder som en rigtig god gaveidé her til konfirmationstiden. Og hvis man vil have nogen, den der eller nogle af de andre bøger, så er det jo inde på lose.dk, man finder alle tilbudene og alle de gode bøger. Så tak for det, Holger. Tak fordi vi lige måtte forstyrre jer her på kontoret. Tak til dig, Kirsten, for, som også sidder her og skriver og arbejder. Og med det, så vil vi sige tak for denne her gang. Tak fordi I fulgte med så langt som til nu. Husk, at sjælesorgslinjen stadigvæk har åben på 82 271 333. Og næste torsdag, så er vi jo tilbage med en ny online andagt, og det er med Michael Nørgaard som andagtsholder, og det er med Maiken Strømme Rockney som sanger. Tak for i aften, og vi ses.